op et par billeder af jer, hvor I stik, jeg stiller jer op. Jeg hedder Anders, og jeg laver en fotoserie om Sø Magnus. Okay. Hvad siger du? Ja, ja. Du er med? Ja, ja. Super. Jeg sagde, jeg hedder Anders. Ja, ja. Det hedder jeg. Havn og Jakob. Havn. Nå. Prøv at gå tættere på hinanden. Så skal I bare stå og se knaldgodt ud og kigge på mig. Ja, yes. Der er det fint. Og du skal lige lade dig ordne håret først. Ja. Yep. Sådan lidt. Jo, jo. Det er værd. Jeg går helt tæt på, så kan man... Årh, I ser på. Er der udstilling, eller? Det er nu skal jeg få selv. Det der er rigtig godt. Det er, det kan godt være, at det bliver en udstilling. Forløbet ligger det på Facebook, på en side, der hedder Typer i København. Okay. Så bruger jeg det i lokalaviserne måske. Det lyder fedt. Det vil... Hvis jeg skal skrive et par linjer om jer, hvad skal jeg så skrive? Hvorfor går du ikke kjole, for eksempel? Jeg har transport. Okay. Er det det? Eller er det noget, jeg skal skrive, eller hvad? Altså, eller... Vi går på det fake gymnasium. Ja. Det kan man se på os fra. Han er fra Sydhavn, der er fra Vesterbro, hvis det er nyttige informationer. Ja, men bare altså, jeg har et par linjer om jer, og I er transkønnet. Eller han er. Du er. Eller... Du er bare farvet. Ja, ja, ja. Det ser flot ud, jeg tror ikke. Min datter gik også med. Hvor går I? Første A. Første A. Eller første, det, første G. Jeg er glad for det. Jeg elsker det. Det er ikke altid til nemt at forklare, hvad det er, der får mig til at vælge folk ud. Det er et eller andet med, at man lige ser noget, og en fornemmelse, en intuition. Og, forklare det på, det er i virkeligheden, at hvis det er folk, der markerer sig lidt i gadebilledet på en eller anden måde, så bliver det jo interessant at fotografere dem. Men på hvilken måde, det kan jeg ikke sige, for det kan være alt muligt. Det kan være et smil, et blik, et udseende, en usædvanlighed eller en sjov bemærkning. Det er meget. Undskyld, må jeg spørge om noget? Jeg hedder Anders. Jeg laver billeder af København. Du er ikke rigtig så fint, Jens. Nå, det er du. Er det... Hvad mener du? Nej. Er det... Hedder du Holm? Dog ikke. Nej. Nej. Okay. Jamen, jeg kender dig ikke. Vi skal hænge dig i kamp, vi hænger. Vi skal snakke. Så I vil ikke fotografere? Men nu? Men nu bliver jeg jo nysgerrig. Hvem er du så? Goddag, du. Ja, ja, sådan er det. Jo, det her, det startede jo egentlig som et mere visuelt projekt, det her. Et billedprojekt, hvor jeg gerne ville lave nogle flotte billeder af mennesker rundt om i byen. Og det udviklede sig jo så til at omfatte, at det skulle handle om mangfoldigheden. Og fotografere alle mulige mennesker på den måde. Og så begyndte jeg at få små historier af folk, og så begyndte jeg at sætte historier på. Og det er jo det, der har vist sig at være sjovest. At man kan se lidt, opdage, hvad der egentlig sker inde bag facaden på folk. Fordi jeg har altid godt kunne lide at fotografere mennesker og skildre miljøer. Jeg manglede bare et medie ligesom at gøre det med. Og så opdagede jeg jo på Facebook, der var en side, der hed Humans of New York. Og det var jo præcis det, jeg gik og havde i tankerne, sådan en side. Så jeg lavede en om, så tænkte jeg, nu laver jeg sgu en om København. Og den skal hedde noget dansk, så den kom til at hedde Typer i København.
og ja, det var sådan, det startede. Det er 3 år siden, og det er gået slag i slag siden. Jeg tror efterhånden, jeg har fotograferet over 1000 mennesker i hvert fald. 3 år. Næsten en om dagen. Jeg gør det også meget. Mange kender jo sikkert det der, at man går og forestiller sig, hvordan ham der eller hende der, og kunne ved, hvad hun laver, eller han laver, eller det der, det er godt nok en typisk så og så, ikke? Og så nogle gange får det bekræftet, faktisk rigtig tit får det bekræftet, at ens intuition er rigtig. Og folk passer ned i de stereotyper, som man nu går og forestiller sig. Og folk er som regel sludder, og det er jo meget sjovt. Og man får altid en god sludder med folk. Og det er sjovt. Der viser sig nogle utrolige ting bag facaderne en gang imellem. Nogle gange får jeg nogle virkelig lange og interessante historier. Undskyld, må jeg ikke spørge jer om noget? Jo. Det er ved at afbryde, at jeg hedder Anders. Tavlerne. Jeg er fotograf. Jeg laver billeder af København. Ja. Det er et fotoprojekt. Jeg ved ikke, om det bliver brugt, eller hvordan det er. Jeg tror, at det ligger på Facebook. Og så bliver jeg hørt, hvordan det er med noget. Og jeg må tage billeder af her og nu. Og putte et par linjer på, om det er, hvem I er. Eller. Det må du jo gerne. Jeg er jo ikke København. Jeg er København. Det er meget. Til at være med her. Jeg kan tage, vil jeg også være med? På hver side af Dorte måske? Jeg er ikke så meget til. Vi er veninde. Ja, det betyder. Åh, det er godt. Prøv lige at gå ind. Ikke for langt ind. Ja, det er godt. Det er meget bedre. Hvis du vil være med, og Bettina, var det Bettina? Så ville jeg være glad. Ej, det er det fint. Det er lige stående sådan. Kan du ikke også sætte hånden i siden? Så er I ens. Så er der symmetri. Det er skide godt. Men lidt. Ah, det er perfekt. Sidste billede der, og trutmåne er der. Godt. Tak skal I have. Det var så lidt. Må jeg spørge? I skal lige have skrevet ned. Og så er der 2 linjer om, at jeg må skrive. Hvem er I? Hvor er I på vej hen? Vi er på vej ved solen. Bare på vej ved solen. Ja. Det er her fra Nørrebro. Ja. Okay. Bettina. Og Dorte. Og Dorte. Er det med TH, Dorte? Nej, det er bare DORT. Så er der ikke så meget andet, gør. Det er en god dag. Ja, i lige måde. Hej. Jeg har så mange forskellige mennesker, man ikke har mulighed.
gode billeder. Og I sidder i en sjov gruppe i medier. Hvordan har I det med det? Nej, tak. All right. Vi slipper så. God dag. Hej. Nå, folk har ikke meget for det her på Nørrebro, åbenbart. Ej, det er noget pjat. Det var det tidligere. Jeg skal lige have lidt vand på fødderne. Det er koldt eller varmt. Man skal ikke fotografere folk, hvis ikke de vil. Så bliver der også dårligt. Undskyld, må jeg spørge dig om noget? Jeg hedder Anders. Ja. Anders, fotograf, fotojournalist, kan du kalde mig. Jeg laver en serie af fotoserier om københavner. Tilfældig københavner. Men hvordan har du det med, hvis jeg tager et billede af dig, din hund? Ja. Er det okay? Jo. Jeg hedder Anders, men jeg sagde det. Hvad hedder du? Erika. Ja. Okay. Yes. Halter lidt, fordi jeg har prøvet med, men jeg klarer mig med at kilde ting. Ja. Jeg kommer selv lige fra dyrlægen, at det er ikke mig, men hun kommer fra... Nå, hvad er der sket? Hun er det er det ikke en rigtig greyhound? Hun er en galbo, hun er en spansk galbo. Jeg har lige hentet hende for en måned siden i Sevilla. Sådan der. Og de grå ligner kastanjetræerne. De er også lidt på farve. Ej, det er super. Hvad hedder den? Mayuasca. Mayuasca. Hun forstår sit navn. En espanol mayuasca. Hun forstår heller. Hvad var det? Ej, det er godt. Og du skal også kigge ind i kameraet. Så kan jeg ramme, hvor hun også kigger. Jesus. Ja, yep. Sætter den lige fra til længe. Kan vi lige høre musikken også? Yep. God dag. Tak, i lige måde. Tak. Hej. Hvor er sød og spændende. Så tror jeg, vi går videre den her vej. Så